Okay. Så er vi endelig i part 4 igen. Eller jeg er nået til part 4, ja. Og ja, jeg har også brugt det der, hvor der står diskotek. Der mangler en blok. Sådan. Som jeg får brug for. Så det er jo. Nå, men jeg skal ud.
Det er stadigvæk godt, hvad jeg har. Hvad er det for en, du vil have? Det er skelet. Det ser ud som, hun fortsætter med at optage. Ja. Vi har haft nogle problemer, fordi den stoppede i en tid. Ja.